Her har vi så en video, der viser dig, hvordan du spiser et bolsje. Første trin. Du åbner bolsjebøtten. Andet trin. Du tager et bolsje. Tredje trin. Put det i munden. Fjerde trin. Sut det eller bid det. Femte trin. Synk det. Hele? Når du har spist det. Hvis du har tykket det, hvis du har tykket det, så sluger du resterne, ikke? Mm. Og så 5/6 trin. Tag et nyt bolsje. Videre til 7. trin. På med låget. Ja, du lukker låget, og så går du tilbage på dit værelse. Farvel! Er vi så i gang med... Jo,